Mine damer og herrer, så er dagen endelig kommet. Jeg har for første gang nogensinde i FIFA 22 spillet en spillet Full Champions overhovedet faktisk. Jeg har spillet hele Full Champions weekenden. Alle 20 kampe. Og det er i dag, at vi skal se på, hvordan det er gået mig i de 20 kampe. Holdet, som jeg har brugt, det kan I se på skærmen her. Det er det hold, jeg også har lavet en squad builder med. Hvis I lyst at se den, så kan I gå ind på kanalen og tjekke den ud der. Jeg vil ikke gå i dybden med holdet her. Måske snakke omkring nogle af spillerne i løbet af videoen her. Men hvis I har lyst til at se mig rent faktisk snakke om selve holdet og hvordan det spiller sammen med det hele, så kan I se den video. Så jeg har holdet her. Det er det, vi skal bruge til og forhåbentlig få så mange wins som overhovedet muligt. Det skal siges, det her. Det er en meget, meget vigtig pointe. Fordi der kan sikkert være nogen her, der kommer og ser mig for første gang. Den her video kan være den første gang, jeg nogensinde ser mig på YouTube. Til jer, der ser mig for første gang nogensinde. I skal bare lige vide, jeg er fucking dårlig. Altså, jeg er pivhamrende identity til FIFA. Jeg er faktisk virkelig, virkelig, virkelig ringe. Altså, utrolig ringe. Altså, det er faktisk virkelig, jeg er faktisk virkelig pis. Jeg er pivhamrende elendig FIFA, og det er faktisk lige til at lukke op og skide i. Bare lige sådan niveauet er sat i hvert fald, så ved I, hvad I kan forvente mig. Og det er også derfor, det gør det så specielt, at jeg skal, jeg har spillet en hel Full Champions weekend, og nu skal vise jer, hvordan det er gået. Så jeg holder sat, vi er klar. Vi skal ind i den allerførste kamp. Lad os se, hvordan er det gået mig. Ja, det var selvfølgelig også lidt uheldigt. Nå, vi tabte så den første kamp. Det kan ske. Op på hesten igen, som man siger. Det første kamp, man skal lige finde varmen og sådan noget der. Er det noget, man siger? Jeg ved ikke, om det er noget, man siger. Finde varmen. Hvad fanden er det, så snakker om? Vi skal lige i gang. Okay, i hvert fald det der, jeg prøver at sige. Så ja, vi hopper videre. Vi hopper ind i næste kamp. Okay, come on. Det er tid til at bounce back. Okay, seriøst, come on. Hvad sker der nu? Nu går det bare totalt galt. Vi kommer bagud efter det anden kamp her, men det er fint nok, vi fortsætter her, vi kæmper videre, og som I kan se her, den er faktisk med, at vi kommer på 1-1. Let's fucking go, man! Oh wait, jeg glemte faktisk lige at nævne, at min modstander her, han er en fucking idiot, kæmpe taber, han quitter lidt efter at komme på 1-1, så jeg får ikke noget, en skid for det faktisk, jeg får ikke noget smags for det, så ja, jeg ser mit opslag på Twitter også, nogle af jer sikkert, hvorfor er det her en ting, man? Hvad er det for, hvorfor gør man det her? Det er lidt min anden Full Champions kamp i 22 nogensinde. Og så er der allerede ude for det her. Altså, come on. Så, ja, please, jeg derude, lad være med at gøre det her. Men anyways, vi prøver selvfølgelig igen. Rekorden er stadig 0-1. Vi skal ind i næste kamp. Nu skal der altså til at komme en sejr på bordet. Og som vi kan se, det hold, vi står overfor, det er det, vi har lige her. Et hold, der er rimelig meget til at overkomme. Lad os alle sammen være enige i det. Det burde ikke være noget problem at komme igennem den, vel? Well, det viser sig heller ikke at være. Og Aubameyang gør det til 1-0 tidligt i kampen. Og det kan godt være, jeg bokker over mod modstander før. Fair play til ham her, hatten af for ham. Han kunne da komme foran et dold, eller da vi kommer foran et dold. Så vi får sejren. Let's fucking go, nu kører det, nu ruller vi altså. Den næste modstander her, lidt svær, men hey, det stopper os selvfølgelig ikke. Vi er on a roll nu, vi har fået vores første sejr. Ligger den til Akin Fenwa her, gør det til 1-0. Solid start, og det fortsætter. Vi ligger et højt pres her, 20 minutter spillet. Har vores forden, ligger den i dybden til Akin Fenwa, der tager løbet, og der er straffespark til os, let's go. Akin Fenwa selv er det, der skal tage hånd om den. Og den, jamen den sparker han selvfølgelig bare sten sikkert ind til 2-0. Så ja, yeah. Man kan sige, vi cruiser bare derudad. Okay, det er bare lige et enkelt mål. Slap nu af. LOL. Det er ikke så godt det her. Men slap nu af. Vi har jo selvfølgelig legenden, Gibbs White. Bliver lagt ind til ham der, og han sender dem jo ind til 3-2 til os. Vi får en igen. Slap nu af. Der er ro på nu. Okay, come on. Seriøst. Vi smider føringen igen. Virkelig. Men okay, så slap nu af igen. 3-3. Lang tid nu. Stadig god mulighed for, at vi kan få sig. Okay, Mbappé scorede lige til 4-3. Okay. Nice. Og det er desværre også, som kampen slutter her. 4-3 taber vi altså her, får os andet nederlag indtil videre her, og ja, ikke den bedste start desværre, også fordi det var faktisk en kamp, jeg følte godt kunne have vundet, men sådan er det. Vi må videre, og videre, det forsøger vi da i den grad at komme. Først og fremmest står jeg over for et fuldstændig vanvittigt hold i den næste kamp her, og han var også en rimelig fornuftig spiller. Bruno Fernandes gør det ret tidligt i kampen til 1-0 der, og han fortsætter faktisk bare hans pres. Cantona
god afslutning der, man godt reddet af Neuer i første omgang. Han er så, jeg vil sige, meget heldig med at komme igennem hele vejen, men den aflevering til Stoichkov der til sidst, den er selvfølgelig ret god, og han presser bare på, og det var tydeligt, der var kæmpe niveauforskel her. Igen Johan Cruyff, der bare får lov til at gå. Igen er han meget, meget heldig med at få den igennem, men det er klart, når man er god, så får man bare de her marginaler. Så jeg ragequittede, gik videre, eller ragequittede, altså jeg gik bare ud af kampen, for jeg var bagud træner, vi lige så godt komme videre, møder et lidt mere overkommeligt hold i næste kamp, og Harvards gør det altså tidligt i kampen til 1-0 her, og vi fortsætter bare med at presse på, vi vinder bolden højt op på banen, som vi kan se her, Gibbs White modtager bolden, kanten af feltet, sparker den stensikkert ind med det iskolde venstre ben til 2-0, men min modstander, han vil også gerne lege lidt med, Harry Kane reducerer til 1-2, og der bliver det sådan lidt igen, lidt spicy, okay, kan vi holde den her hjem? Selvfølgelig kan vi det, det vinder bolden igen på midten af banen, og Bamse Basse, 3-1, bum, stensikkert, og vi har altså 2-målsføring tilbage igen, og vi blev ved med at presse på i anden halvleg her også. Her er det også, der har heldet med os, Kai Havertz gør det til 4-1, og så var der også mere eller mindre lukket og slukket her, men vi var ikke helt færdige endnu. Gibbs White, mine damer og herrer, vil også gerne lige lege med igen, tager bolden rundt om keeperen, stille og roligt, sparker den ind til 5-1, og min modstander herefter, han ragequitter altså, så vi får en sejr her endelig igen, vi er tilbage på sejrskurs, let's go, og det næste hold, vi står overfor, er også et semi-decent hold, i hvert fald har nogle okay spillere her, hister her, men vi lås ikke skræmme af det, og Aubameyang, kølig som altid, driven shot under keeperen og 1-0 til os. Så god start vi får, men desværre udlægger min modstander ret tidligt bagefter. Mohamed Salah gør det til 1-1. Og som jeg har set os gøre så mange gange allerede i den her video her, så vinder vi igen bolden højt op på banen. Declan Rice, Gibbs White får bolden, gør det til 2-1. Og han var altså ikke helt færdig, Gibbs White, med at lege igen her. Gør han det. Han lægger den ind 3-1 til os, hvilket også lige kampens resultat i og med min modstander igen ragequitter. Og det vil sige, det var alle kampe, jeg nåede at spille på den første dag. Jeg spillede i alt 6 kampe, som I kunne se. 3-3 gik jeg, eller det vil sige, jeg spillede faktisk en 7. kamp. Det var den der, hvor min modstander quittede på 1-1, så fuck ham. Jeg spillede 6 kampe, var 3-3. Det er en okay start. Det er ikke dårligt, well, det er lidt dårligt, men det er heller ikke elendigt. Og det er selvfølgelig heller ikke pissehammerende godt. Så en okay start her, 6-6. Eller undskyld, 3-3 ud af 6 kampe. Men ja, vi fortsætter altså bare derudad. Og i den næste kamp, der... Åh, fuck. Well, okay, det er jo bare Pelé. Altså, hvad er det værste, der kan ske? Ja, okay. Oh well, vi må op på hesten igen. I den næste kamp her møder vi det her hold, som ser rimelig solidt ud. Men det er altså også, der kommer bedst fra start her. Akin Fenwa, lidt heldigt, falder den til Aubameyang, der gør det til 1-0 til os med en fantastisk start. Og ja, vi fortsætter selvfølgelig bare igen her. Declan Rice får bolden, og Aubameyang dobbelt målscorer. Ja tak, det tror jeg nok lige, han blev i hvert fald der. Så ja, rimelig solid start, og det blev faktisk bare endnu værre for min modstander. Fra kickoff får vi bolden, Akin Fenwa, han vil da også gerne lege med, hamrer den ind, og min modstander ragequitter altså her, 3-0 sejr får vi på en enkelt halvleg. Det næste hold her, igen, rimelig decent, og min modstander her skal jeg også lige hilse at sige, han var faktisk en rimelig svær modstander, det bliver en ret svær kamp. Cahill er det altså, der gør det til 1-0 tidligt her, men vi fortsætter selvfølgelig, vi giver ikke op, Aubameyang får bolden i dybden, lægger den ind til Akin Fenwa, godt træk udenom John Stones, gør det til 1-1, så vi er tilbage igen, og vi vil have mere, endnu har gjort det ikke nok, selvfølgelig, vi skal op og have hele sejren, lægger den ind, Kai Havertz her, stille og roligt spillet, Gibbs White, mine damer og herrer, gør det til 2-1 til os. Så ja, vi kommer altså tilbage i kampen her, 2-1-føring har vi nu, og den føring, ja, den smider vi selvfølgelig ikke. Okay, jeg løg. Eller gjorde jeg? Akina, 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 Akin Fenwa, ja, Akin Fenwa, han er fucking vanvittig. Så vi tager altså endnu en sejr her, 4-3 på et mål af Akin Fenwa, og vi hopper selvfølgelig ind i næste kamp igen, og oh my fucking god, så jo igen? Are you kidding me?
så endte det faktisk bare med at rage-quittede kampen efter det her. Så ja, den var tabt, den kamp. Hvilket vil sige, efter de første 10 kampe var jeg officielt gået 5-5. Hvilket faktisk er en ret decent rekord. Altså det der med sådan, jeg taber det lige så mange kampe, som jeg vinder basically. Men jeg var egentlig ret optimistisk på det her tidspunkt. Ret optimistisk, fordi igen 10 kampe, 5 sejre, 5 nederlag. Det er egentlig ikke så skidt igen. Altså det er også sådan noget, man godt kan bygge videre på. Man kan godt nå et højt antal wins stadigvæk med den her start. Så ja, jeg var egentlig på det her tidspunkt ret motiveret. Oprejst panden. Jeg tænkte, jeg skal bare ind og flække nogle flere noobs i Foot Champions. Og det er jo så her, I spørger mig alle sammen. Kraus, hvordan gik det så i de næste kampe, du gik ind og spillede? Det skal jeg fortælle jer. Det endte med, at jeg tabte de 3 næste kampe i streg. Så det vil sige, at jeg gik 5-8. Og så endte det faktisk bare med, at jeg gik i seng. Så ja, det var faktisk sådan lige præcis det, der skete. Men oh well, op på hesten igen, som man siger. Og vi hopper altså ind i den næste kamp, hvor vi møder et ret stjernespækket hold. Gode icons, hister her rundt omkring. Og vi skal selvfølgelig rejse os efter det totale katastrofe, det var dagen inden. Og vi starter altså godt ud her. God bold i dybden til Akin Fenmore, den bliver taget. Og her er vi så meget, meget, meget heldige. I sådan 3 omgange lykkedes det os endelig at få bolden sendt i kassen. Og Aubameyang, der gør det til 1-0. Og der er spillet 35 minutter her. Rodri laver en lille fin dribletur. Og så er han i dybden til Akin Fenmore. Han flækker den op i krogen. Akin Fenmore, the fucking beast, gør det til 2-0. Vi var altså ikke færdige endnu. Ingen gang i første halvleg her. En total elegant kontra. Vi får i dybden til Aubameyang. Og her vil jeg selvfølgelig bare gerne være sikker på at få sejren. Så jeg sweater den. Det er klamt. I know. Vi gør det. 3-0 kommer altså foran her. Og i anden halvleg, som om det ikke var nok, så skulle jeg lige... Skulle lige så prikken over yd. Det gør vi altså her. Havertz, der samler bolden op. Spiller den dybden til Rodri, der laver et godt træk. Havertz får den igen. 4-0 til os står den. Og her... Ragequitter min modstander, altså, vi får endelig en sejr igen. 6-8 hedder rekorden nu. Og ja, her tænker jeg jo selvfølgelig, vi har fået sejren igen. Let's go. Som sagt, 6-8 er rekorden nu. Jeg har fået sovet lidt oven på den dårlige afslutning, jeg havde i går med de 3 nederlag i streg. Nu er jeg altså tilbage. Første sejr, og ja, jeg tænker, jeg skal bare ind i næste kamp og se, om vi ikke kan få anden sejr på stribe. Nope. Well, det kunne vi. Det kunne vi så ikke. Okay, men kan vi måske så i det mindste ikke rejse os i kampen efter? Det vil desværre sige, at min record nu var på 6-10. Lidt en forskel fra det der 5-5 tidligere, ikke? Det der egentlig var i det på det her tidspunkt, det var, at jeg havde 4 kampe tilbage. Og som vi kan se her, før jeg skulle nå den næste rang, før jeg faktisk kunne få et Bundesliga Team of the Season player pick, så skulle jeg vinde 3 ud af mine 4 sidste kampe. Fordi det rang, jeg havde nu, der ville jeg kun få et enkelt player pick, hvor max rating var 90. Ja, og det er ikke særlig fedt. Så derfor var jeg sådan lidt nu, well, jeg har 4 kampe, jeg skal have 3 sejre. Det bliver ikke let, men hey, vi er nødt til at gøre vores bedste. Og gøre mit bedste, det forsøgte jeg da i den grad. Som I kan se, det første hold, vi står overfor, har vi altså her igen. Det er 3 ud af 4 sejre, der skal på bordet her, og vi skal helt ind i anden halvleg. Før jeg gør det til 1-0, Akin Fenmore med hovedstødsmålet. Til gengæld rigtig, rigtig fint opspillet. Endelig en forløsning. Og igen her, Akin Fenmore godt træk, sender den ind til Aubameyang. Gør det til 2-0, som også bliver sejres resultatet. Så vi har den ene ud af de 3 sejre, som vi skal have. Nu skal vi bare have 2 sejre ud af 3 kampe. Og vi stiller altså op i den næste kamp her. Vi starter så fantastisk ud. Kai Havertz der... jeg ved ikke, hvad det er, jeg prøver at sige, men han vinder et straffespark, og Akin Fenmore stille og roligt down the middle, gør det til 1-0, og vi var ikke færdige der. Den her gang skulle vi altså ikke vente helt ind til anden halvleg, hvilket i øvrigt var ret tight kampen før, men heldigvis får vi sejren der 2-0, og her kommer vi også på 2-0 i den næste kamp. Lidt heldigt lige stolpe ind for Aubameyang, men alt tæller jo, kan man sige. Declan Rice, som han har gjort 40 milliarder gange i løbet af Weekend League, vinder bolden højt op på banen. Hurtigt lille fint spil her. Gibbs White får bolden, gør det til 3-0. Og hvad sker der efterfølgende? Ja, min modstander, han pauser kampen og quitter. Vi vinder altså 3-0 her. Hvilket vil sige, ud af de 3 sejre, vi skal bruge ud af 4 kampe, har vi allerede fået 2 af dem i de første 3. Så det vil sige, jeg har 2 kampe nu til at få 1 sejr. Så ja, det ser altså ret positivt ud.
på det her tidspunkt her, og jeg var on fire også, altså to sejre på stribe nu. Nu kører det, tænkte jeg, så jeg hopper direkte ind i den næste kamp, og det hold, jeg møder der, det kan I altså se her, mine damer og herrer. Solid hold med en masse forskellige farvede kort. Det, jeg dog så på det tidspunkt, det var, min modstander har et Brøndby-logo, og hans holdnavn er Sydsiden. Så jeg kan rigtig meget ud fra, at han er Brøndby-fan. På det tidspunkt, der tænkte jeg, at det er jo en kæmpe fordel, fordi så er der stor sandsynlighed for, at han er retarderet. Slap nu af, Brøndby-fans. Det er en joke. Det er en joke. Brøndby-fans forstår mig som, at det er en joke. Det er en joke. Slap nu af. Jeg holder med OB for fuck's sake. Det er sgu ikke meget bedre. Men ja, på det her tidspunkt, der må jeg være ærlig indrømme, der var der virkelig mange naver på. Som sagt, to kampe tilbage, hvor bare en af dem skulle vindes. Her kunne jeg virkelig, virkelig, virkelig mærke presset. Så ja, I har set, hvem det er, vi står overfor i den første af de her sidste to kampe. Lad os bare komme ind og se, om jeg rent faktisk kan få sejren. Så vi går altså i gang her, og den første spiller, der viser lidt tænder faktisk ret tidligt i kampen, det var min modstander. Heldigvis Nøjer kommer godt ud fra afværget situationen, og så var det altså vores tur til at komme frem. Der skulle ske, der skulle lige gå lidt minutter, men endelig kommer vi altså igennem, og Aubameyang ligger på tværs, og Akin Fenwar gør det til 1-0, mine damer og herrer. Come on, og vi fortsætter presset her. Vi er ikke færdige nu, Lækkert, lækkert opspil her. Akin Fenwar, vanvittigt godt træk rundt om forsvarsspilleren, og så står man altså pludselig 2-0 her. Vi er stadig kun i første halvleg, hvor vi bliver ved med at lægge presset. Harvards ligger den ind. Selv Declan Rice har lyst til at lege med. Det er en fest, vi har her, mine damer og herrer. 2-0 står den stadigvæk, men tæt på at gøre det til 3-0. Og apropos tæt på at score, det var min modstander i hvert fald også her. Paqueta med nogle små lækre driblinger ind i vores felt. Heldigvis var også scoren forbi stolpen. Og så skulle vi altså igen op og vise det tænder her i anden halvleg. Og Aubameyang får en god mulighed her, men målmanden redder altså i første omgang her. Vi er ikke færdige nu. Vi er langt fra færdige nu. En god bold, vi får sendt i dybden her til Aubameyang, tager den ned. Afslutningen mangler lige lidt kvalitet i sidste ende. Og her var jeg på et tidspunkt, jeg vil sgu gerne lige have det tredje mål der, så vi lige kan få lukket og slukket kampen morgen, så vi kan sige, okay, nu er sejren i hus. Og den sejr, den kom i hvert fald i hus her. Akin Fenwar ligger ned til Declan Rice, der finder Rodri, som selv også har lyst til at lege med. Han sender et missil afsted, går ind 3-0 til os, står den nu. Og vi kæmper altså bare videre nu, så igen, nu var sejren sikret, nu kunne vi bare hygge os. Og Aubameyang med en afslutning her, men den går lige på keeperen. Og så ender det altså med, mine damer her til sidst, som I kan se her, der bliver fløjtet af. Vi vinder 3-0. Tre sejre på stribe får vi altså her. Tre sejre skulle vi bruge i fire kampe. Vi får dem alle tre i træk. Easy peasy. Og hermed er vi altså sikret at få det rang, som jeg så vi kunne nå at få med de sidste tre sejre ud af de fire kampe. Som I kan se her, altså, det ender med, at jeg kommer op og får de her rewards her, hvor jeg rent faktisk kan få et Bundesliga Team Thyssen player pick, uden at der er nogen max rating på eller noget som helst. Og som I så også kan se her, så er det faktisk med, at jeg har en enkelt kamp tilbage. Jeg har 46 point. En kamp tilbage. Mit næste rang, jeg kan nå, er først ved 51 point. Det vil sige, jeg kan sjovt nok ikke nå at få de 51 point ligegyldigt hvad. Og det er faktisk her, hvor jeg har kommet til at fuck lidt op. Fordi jeg sagde både i min rewards video, og jeg sagde det faktisk også i podcasten. Jeg sagde, at jeg var gået 10-9. Og så min sidste kamp ligegyldigt, hvor folk var sådan lidt undret, fordi 11 wins plejer at give rewards. Og det kan jeg så se nu, at det gør. Så det er mig, der har fucket op. I'm sorry, det ender faktisk med at gå 9-10 i stedet for. 9 wins, 10 nederlag, hvor jeg så har den sidste kamp tilbage, hvor jeg sjovt nok ikke kan nå noget, for jeg kan ikke nå de 11 wins, som er det åbenbart folk rigtig gerne vil have. Så ja, derfor ender det faktisk med, at jeg bare går ind i den sidste kamp, og jeg løber bare frem med mine spillere, lader mine modstander få et mål, og så quitter jeg kampen. Så jeg giver ligesom lige et free win her, fordi, well, det handler om at give tilbage til communityet også, fordi nu gik det ud over mig med ham helt tilbage i starten, hvor jeg spillede 1-1, og han så gik ud af kampen. Jeg har sådan et, jeg vil sgu gerne være en ordentlig spiller og give free wins, når jeg alligevel ikke kan bruge kampen til noget anyways. Så ja, mine damer og herrer, det ender med, at jeg går 9-10, I guess, 9-11, fordi jeg giver et free win, men 9-10 siger vi. Kunne måske gå 10-10, who knows, det er sådan set også fuldstændig ligegyldigt. I min første Full Champions Weekend, taget betragtning af, igen, det er min første Full Champions Weekend. Jeg spiller ikke det her spil voldsomt meget. Og mit hold er ikke vanvittigt godt. Altså, mange af de hold, jeg så, var rimelig gode, dem jeg mødte. Men også mange af de kampe, altså, der er mange kampe, jeg ikke har vist det hold, jeg har mødt i hvert fald. Og der var rigtig mange Pelé og R9. Jeg mødte på tidspunkt R9 moment. Jeg blev kørt med et år. Så ja, jeg vil sige, alt taget betragtning, mit dårlige hold
modsat de rigtig gode hold, jeg mødte og så videre. Første gang jeg spiller for Champions, så er jeg faktisk sindssygt tilfreds med min præstation. Så ja, mine damer og herrer, det var altså det, min første Foot Champions Weekend ender således her. Og nu er spørgsmålet, har jeg tænkt mig at fortsætte med at spille Foot Champions? Jeg kan ikke love det, men helt ærligt, jeg synes faktisk ikke, det var så slemt, som jeg havde troet. Altså, jeg vil sige, jeg sidder og tænker, puha, hver weekend 20 kampe det her, det ved jeg sgu ikke, om jeg kan klare. Men det er ikke, fordi jeg er skræmt totalt meget væk, så nu må vi se ad. Og ja, nu prøver jeg at lave en recap her. Hvis det er noget, jeg gerne vil se mere ad fremadrettet, så lad mig for fanden høre omkring det. Smid like videoen, skriv ned i kommentarfeltet, om det her det var noget, I nød at se, om I gerne vil se mere af det fremadrettet, fordi så vil jeg selvfølgelig med glæde gerne fortsætte med at lave det. Men ja, anyways, mine damer og herrer, det var altså det for den her video her. Allerede ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe til YouTube mere. Og vi ses!